Velkommen til Blads nye skæve spørgsmålprogram. Og i dag har jeg Nikolaj fra Ansvars afdeling. Og nu skal vi svare på nogle sjove spørgsmål. Nå, skal vi? Jamen, det kan vi da godt. Lad os bare prøve. Yes. Hvilken by har den skæveste humor, Vejen eller Ansvars? Vi kan da sige Vejen. Jeg ved det faktisk ikke, for helt ærligt. Er det fordi, du kommer derfra? Jeg er fra Brørup, som ikke ligger så langt fra Vejen af, så ja. Beskriv dig selv i 3 år. Høj, stædig og sjov. Hvilken madret er den sexede? Mis. Det ville da helt klart være stik flæsk med basilisovs og kartofler. Jeg siger dig, det er guft, du. Så tænker jeg nemt pasta. Hvad? Pasta. Pasta? Ja. Hvorfor pasta? Hvad er der sexet ved pasta? Det ved jeg heller ikke. Okay så. Hvilken fineste ting har du gjort for din kone? Puha, Nævn en ting. Det skulle jeg ikke lige. Pinligste for hende, det har nok været at skulle vende sig til at se mig nøgen. Eller at være nøgen selv. Det har hun skulle vende sig til. Men det har nok været det er i hvert fald lige, jeg kan komme i tanke om. Så. Kan jeg se her? Det er godt. Er man nogensinde gamle for at danse på bordene til en fest? Nej, det har jeg ikke selv, men jeg vil sige, at det kommer an på, så længe du har balancen til det, så skal man da. Hvis du ikke har balancen, så skal du ikke i hvert fald. Så er det lige meget ved alderen. Men så kan jeg fortælle dig, at jeg har danset mange gange. Og det var en gang, hvor jeg var tæt på at brække mine ben. Jamen, det skal man ikke gøre, kan jeg sige. Nej, det er helt sikkert. No. Har du nogensinde været i New York og råbt af en taxichauffør på amerikansk? What? Nej, det har jeg ikke. Jeg har aldrig været i New York, så det ikke endnu. Vil du nogensinde gøre det? Jeg vil gerne. Det kunne være sjovt at prøve at komme derover. Nej, og råbte jeg en taxifør. Nå, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, om jeg kunne finde på. Hvilken af dine kollegaer kan du lave en indtryk af? Det må være dig, tror jeg. Og hvad? Jamen, det er sådan, når du sådan kommer hen til mig og gerne vil spørge noget. Nikolaj. Det er dig eller Mads i hvert fald. En af de to. Okay. Har du nogensinde bandet i en tv-indslag? Nej. Det kan jeg med 100% sikkerhed sige, det har jeg ikke. Det har jeg. Måske. Hvis jeg bander, så er det uden for kameraet der. Det er ikke i et program. Hvilken kanal laver den skæveste indslag? Det er TV2 eller TV Glad Esbjerg? Det er TV Glad Esbjerg. No question about it, altså. Vi laver de sjoveste indslag. Sådan er det bare. Og hvad er den skæveste så? Der er for mange gode til at vælge, helt ærligt. Det er der virkelig. Vi laver så mange sjove. Altså, og hvis man synes, jeg er selvglad, jeg er ligeglad. Gå væk. Har du nogensinde kaldt en mand briller af, fordi han går med briller? Nej. Men jeg er selv blevet kaldt det engang. Det er ikke sjovt. Nej, det kan vi godt sige. Men kære seere, det var alt for nu, og se med næste gang, hvem jeg har med i studiet til de skæve spørgsmål. Woo!